Jeg er Tango fra Abenyt, og jeg siger, at denne film er ikke tilegnet for tøsedrenge, pattebørn, små æbler og sarte sjæle. Mange tak. I dag vil vi så vise, hvordan man torturerer et æble. Først skal man bruge senioræble. Så skal man bruge en gaffel. Sådan. Og så skal man bruge en kniv. Sådan. Og til sidst skal man bruge en hammer. Det var så sådan, man torturerede et æble. Goddag, jeg er Tango fra Abenyt, og hvad synes Senior Æble så om at arbejde på denne film? Det er hårdt. Det er hårdt, siger du. Synes du, at du får for lidt i løn? Nej, jeg får en milliard for det her. Nå, det var ellers ikke så lidt, hva'? Nå, hvad synes du om dine medskuespillere, hammeren, kniven og gaflen? Altså, vi var meget gode venner, men altså, de er altså lidt voldelige i det. Nå, du ved godt, du er på landsdækkende tv, ikke? Jo, det er. Og det er meget. Jeg kan snart ikke klare det her mere. Det var det fra Tango på Abenyt.